Jeg tror, jeg føler mig hjemme i New York, fordi den har en energi og en nerve og et beat, som skubber mig fra det, som er komfortabelt og helt ud til kanten. Og det er kun der, jeg kan lave de historier, som jeg lever for. At vågne om morgenen, kigge ud på verden og føle, at den stadig er totalt uudforsket. Det er det vigtigste for mig. At blive ved med at være nysgerrig. De bedste øjeblikke, det er, når man glemmer sig selv og kun ser fortællingen. Det er som regel også de farligste. Jeg har prøvet at blive ført ud af et fængsel i Syrien med 2 maskinpistoler i ryggen. Så ved man, at man er gået til kanten for sin historie og nok også lidt over. Men man har også fået lige netop det materiale, der gør forskellen og som kan være med til at skabe en forandring. Jeg har lige brugt et år på gaden sammen med tidligere drugdealere og bandeledere i nogle af de allerfattigste og farligste kvarterer i USA. Det er sådan nogle steder, hvor børn ned til 11-12 år bærer våben, og folk går med skudsikker vest. Men det var her, jeg fandt nogle af de mest inspirerende og overraskende mennesker, jeg har mødt, som for mig er med til at gøre verden til et både større og mere interessant sted at være. Jeg hedder Sara Glanowski, og jeg er journalist.